Herude på badehotellet, når vi filmer, så er vi jo ikke i gang hele tiden med tændt kamera. Så har vi noget tid, hvor vi er imellem optagelser og går klar til det næste osv. Og det er faktisk rigtig hyggeligt, fordi mange af os kender hinanden igennem 7 sæsoner nu. Så det er blevet en helt lille hyggelig familie herude, og det er fedt det her med at have gode kolleger, som man vender tilbage og arbejder sammen med og lærer at kende. Ikke? Så det er fedt.